Ejkel han fejrer. Kunne vi godt have en lille smule herfra. Der kommer en ledning, der også skal sætte det her, hvor vi kan køre alt 220. Det kører på en anden måde. Jeg vil godt byde jer alle sammen velkommen til denne her festdag og til denne her konkurrence, Danmarks mesterskabet maskinsætning. Og det er sandsynligvis første gang nogensinde, der bliver afholdt i Danmarks mesterskabet maskinsætning. Så er det heller ikke for tidligt. Vi tager lige tidsskemaet først. Det står derovre. Men jeg kan fortælle, at kl. 9:30, det er om ikke ret længe, der synger vi godt taco med musik af Marie Præst. Hun sidder derude og synger og spiller. Nej, det er ikke sikkert, hun synger. Hun spiller ja. Og kl. 9:50, der skal de første 3 deltagere, og det er mig selv, og 2 andre maskinsættere, Egon. Han er derovre. Og Ben Petersen, det er 3 liborgenser og 3 medlemmer af museet. De går til maskinerne som de 3 første for at tage af trykket fra jer andre. Så kan I gå over og se, hvad det er, der foregår. Vi har jo en øvemaskine her til fri afbenyttelse, og der er nogle af jer, der ikke har sat i rigtig mange år. Og jeg ved, at Erik, min gode ven fra Struer, det er i hvert fald snart 40 år. 72. Og hvad siger så? Han har venstre i dag også. Det er jo ikke godt. Bogminderiet. Og mindesvundne tider, da selv maskiner var i top, og typografer strider. Matriserne nu holder fri, og tiden er for længe forbi. En skål for sårene kunstens folk, vi glemmer aldrig flyets smag. Skål! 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 Den kom jo ind allerede, da de begyndte at komme ud. Så det er holdet op. Så er 5. hold i gang. Det er bare stole på, man hører det, når der er mange, der når. Men vi starter med at uddele en præmie til den ældste deltager her i dag. Fordi vi synes, at det er flot, at der er nogen, når de nærmer sig 80 år, de siger, jeg skal lige op og sætte på maskinen. Der er dansk mesterskab, så jeg skal lige til Viborg og sætte på maskinen. Og den ældste deltager i dag, det er Hans Jørgen fra Holstebro. Og vi ser ham heroppe. Det er 78 år gammel. Gonzalo var maskinsætter, en mester i sit fag. Med vask og vilde 11 punkt, han satte nat og dag. Han undlede sig slet ingen ord.
Hvad så mange? Ja, det er jo bare Det er rækkefølgen. jo pointen. Ja, det er jo kun rækkefølgen. Tak fordi du kom. Han var den seneste tilmeldte. Peter blev først tilmeldt i mandags. Han vil stadig. Er det ikke rigtigt, jo? For sagen med det. Og det er jo det. Du er fast, da. Og så blev du stående. Og det bliver rigtig meget trækker lige lidt op. Og så kommer vi til anden pladsen, og den tildeles Ebbe Sørensen. Jeg kan så sige, det er huset sandt søde. Ja, der fik man lige en mod selv med det. Tillykke, Ebbe. Tak. Tak for... Så har vi vinderen af dagens konkurrence. Og hvem er det? S. Petersen. Det gør det sgu altid. Den er den næst-ældste deltager i dag. Og det her, det er et trofæ til en vandrepræmie. Og nu får du lov til at beholde den i dag og i morgen. Det kommer direkte i bankboksen. En vandrepræmie, så afleverer du den igen. Så får vi indgraveret dit navn.